Skal jeg eddermame lov for, at vi er tilbage her på hos Fredericia Furniture og Watch Me, præsenteret til dig fuldstændig betalingsfrit af Tradera og Euroman. Og min gæst er på 4. episode i træk, Christian Hogen. Det er jeg meget glad ved, Christian. Hov. Velkommen igen her i Watch Me, og vi er jo i gang med vores 4-trins raket. Vi er nået til sidste episode. Er man gået glip af en eller tre af de første tre, så se lige dem. De hænger på en eller anden måde sammen, selvom vi jo tillader os at gå forskellige veje. Det er jo begejstret for. At lave podcast sammen med dig, Christian. Det nyder jeg virkelig. Og 2, at vi traderer jo, og sådan gælder det jo for alle, der samarbejder med Watch Me. Vi bliver nødt til at have fri hænder. Fuldstændig. Så vi er selv kommet med emnerne, og vi kan sådan set tale frit. Vi ved ikke rigtigt. Jo, vi ved godt, hvilken sti vi skal ned af, men vi tager altså lige nogle afstikker en gang imellem. Absolut. Og stien, vi skal ned af, som vi egentlig har prøvet i hvert fald, jeg håber også, det har fungeret derude, og varme op til, det er jo, at vi slutter dagens episode med at prøve at se, okay, hvis man havde lige nu, og Traderas app, hvilke 3 uger til under 10.000 kroner per uge, kunne man så lave den perfekte samling med. Så det er det, vi arbejder hen imod. Jamen, det er svært at sige, hvad den perfekte samling er, for det er jo også, lige nu er det meget i nuet. Absolut. Og hvad er det for en? Altså, jeg mener, både stil og... altså, 3 uger, skal man så have en dresser og en daily beater og en dykkerur, eller er det mere over i GMT-funktion, for man rejser meget? Men det må vi jo se, hvad vi har fundet frem til. Ja. Jeg føler lidt, at jeg har valgt forkert allerede. Nå, Christian, vi berørte det lige kort i sidste episode. Jeg har lyst til at lægge ud med et spørgsmål til dig, som måske er endnu sværere at svare på. Det perfekte ur for dig, findes det overhovedet? Da jeg udgav min første bog i 2001 eller 2, der postulerede jeg i foråret, at det bedste ur, det er Casio G-Shock. Og når jeg sådan ligesom overvejer det, så er det for mig stadigvæk det perfekte ur. Det er multifunktionelt, det er vandtæt, du kan få det med solceller, det vil sige, det er jo tæt på at være en evighedsmaskine, det er lavet i plastik. Det er rock og solidt, du kan ikke slå dig i stykker selv. Amerikanske specialforce, eller regimenter bruger et Casio G-Shock, fordi det bare er så hårdført. Du får de forskellige farver, der er hele den der Swatch 1983, hvor i øvrigt Casio G-Shock også blev lanceret. Der er hele den her farverige historie, professionel brug, sjov og ballade, baby G-Shock til kvinder og til børn. Der er så meget coolness og råhed og soliditet over et Casio G-Shock. Så fra min første bog vil jeg tillade at citere mig selv. Casio G-Shock er verdens bedste ur. Det er der en... Jamen, jeg kan jo ikke være uenig, men det er der en... Nej, du skal være uenig. Du skal sige noget andet. Men det er noget svært at komme efter, for jeg synes jo bare, du har ret. Altså, det er jo... For jeg har da også et par stykker selv, og det er jo bare skide. Hvorfor har du ikke godt, med det bordet i dag, så? Ja, men det er også en fejl. Jeg har liggende hjemme i skuffen, så det er helt åndssvagt, altså. Men det er rigtigt. Det overvejer jeg faktisk ikke. Det er, jeg må også bare sige, at jeg går meget, meget sjældent med det. Men jeg er meget, meget glad for det. Jeg havde jo Casio med i forrige afsnit, da vi lavede det her Skywalker, som jeg også er utrolig glad for. Det synes jeg så, og det er fordi, jeg ikke kender Casios historie godt nok. Jeg synes, det var lidt peberet. Du gav en del kroner for det. Det er jo bare mig, der hollænderen, tyskeren der, ikke? Tyskeren, Arthur nede i Berlin. Ja. Jamen, det er jo bare mig, der er dum. Så bliver jeg altid for forelsket. Altså, sådan er det jo. Men det er svært at finde, vil jeg så sige, i god stand. Så det koster jo som regel noget. Christian, jeg tænker også, at vi kunne komme med et par velmenende og ydmyge råd til, hvis man... jeg er sikker på, at mange lytter og ser den her podcast, der, hvis man går i købstanker. Ja. Hvad vi ligesom selv tager udgangspunkt i, når vi handler eller kigger efter uger. Og som jeg sagde til dig, inden vi trykkede på optag-knappen her, så havde jeg den fornøjelse, at jeg lavede noget ur-event i Randers for et par måneder siden, sammen med Bruno Rasmussen, hvor Frederik derindefra, han havde en 10 punkter til, hvad man ligesom skulle overveje, når man gik købstanker. Og et af de punkter, jeg synes, jeg blev mærke i, det var, at han sagde, sjældent nu, altid sjældent. Og det er jo ikke fordi, at man skal nødvendigvis gå efter et sjældent ur, men hvis man tænker investering, så er det jo bare en god idé lige at slå omkring. Kan jeg finde noget, der måske ikke er så mange af?
Og det er også derfor, at jeg har taget et Nomos på i dag, som jeg jo synes er et af de mærker, man får rigtig meget for pengene. Og de har faktisk lavet en del limiterede udgaver af de forskellige ure. Og man kan finde sådan noget. Jeg er jo meget begejstret, hvis vi snakker dress for deres Tetra-linje. Og der kan man altså sagtens finde til under 10.000, og jeg har selv købt det til 3.500, som jo er meget, meget fint ur til meget, meget få penge. Det må man sige. Købte du det brugt eller for nyt? Det var brugt, men urørt. Så det var faktisk, det lå bare der i kassen stadigvæk. Det der så var ved det var, at der stod et lille Siemens på skiven, så det var sådan en jubilæumsgave. Men det er jo den tager jeg med. Ja. Altså i Rolex-regi er det jo helt op at køre, ikke? Jo. Men igen også for at se, jamen, er det et ur, jeg ligesom kunne tænke mig måske på sigt at investere lidt flere penge, hvis man finder det helt rigtige Tetra, at man kan lige prøve det og så videre, uden at springe banken, men stadigvæk have et ur. Der er ikke nogen, der ser, der står Siemens på, man skal gå rundt med det. Så det er jeg faktisk meget glad for. Jamen, kan vi tillade os lige at hoppe lidt tilbage så? Ja da. Og snakke om der, hvor man, altså, hvor du bare ikke havde fingeren langt nok nede i lakridsposen, hvor du tænker, jeg venter sgu lige lidt. Og så venter du for længe, og så er det solgt. Ja. Har du haft sådan nogle episoder? Ja, det må jeg have haft. Altså, hvis nu tænker på, det er jo auktioner, om du vil. Ja. Der skal du alligevel have fingeren på de der sidste 20 sekunder, om du vil, ikke? For ligesom at udsætte det hele, og ham der på den anden side af jorden, han vil have et samur, han synes, du er pisseirriterende, du synes, han er pisseirriterende, og så ryger det bare op. Ja, det er der nogle af ungerne, der er sat til som auktion, ja. Har du misset en auktion, eller har du været der, hvor du bare har tænkt, jeg kan ikke mere, og så fortrudt bagefter? Altså, der er en del, faktisk. En del uger. Men en af de største fortrydelser var faktisk et Gerald-Genta-ur, som jo er champion selv og hans eget mærke, på en auktion, hvor jeg simpelthen... og jeg kan nærmest huske det nu, jeg stiller mit ur på telefonen, men det ringer aldrig. Eller jeg overhører det, eller et eller andet. Og det ryger til meget få penge. Altså, det i forhold til, hvad det er. Det er jo et ur, der skiller vandene. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad modellen hedder, men det er jo sådan en otkantet... Det ser ret vildt ud. Gerald-Genta. Men det, der så sker, det er, at jeg et par måneder efter går ned til en urmager i København. Jeg bor ret ofte. Ja. Og han nubbede det. Nå, så han købte det på auktion? Han købte det simpelthen på auktion. Og jeg tror, så vidt jeg husker, til en 6-7.000 kroner. Og det er altså et ur, som nogle gange... Det må være nogle år siden. Ja, men ikke... Altså måske 2-3 år siden. Nå. Så det var en af de større fortrydelser, for det er der i hvert fald... Der kan man i hvert fald være heldig at få noget mere for. Men i øvrigt har du jo også nappet et Breitling Emergency, som jeg gik med varme grød i månedsvis, og så var det pludselig væk. Og så kunne jeg jo se, du postede lige præcis. Ja, nej, det var fantastisk. Jeg kan godt huske, at du skrev til mig og sagde, hvad fanden laver du? Jeg har også lige været nede og kigge på det. Det var jeg rigtig, rigtig glad for. Det var sådan en rigtig sommerur, ikke? Ja, det må vi sige. Men man skal lige huske på, at Emergency, på trods af, at det er sådan et rockur, om du vil, ikke? Så er det altså ikke vandtæt. Det er ikke fordi, jeg siger, at jeg render rundt i regnen hver dag, eller hopper i poolen hver dag. Men jeg kan godt lide at have et solidt ur om armen. Og Emergency, synes jeg, er ret fedt. Jeg kan huske det fra jeg var helt ung. Siden jeg så det første gang, det har været en gang i 90'erne, det synes jeg bare, det er så fedt. Men det er jo også, det er jo grotesk ur. Altså, hvis det er et fuldt sæt, får du den her kuffert med, ikke? Jo, og VHS-bånd. Præcis. Ja. Og så kan du jo altså, det er jo der af navnet, ikke? Så kan du jo lige skrue... Ja, jeg har ikke selv prøvet det af gode grunde, men man skruer ligesom den her SOS-skrue af, ikke? Og så tager man en antenne ud, og så bliver du sådan set hentet, hvor end du er på kloden i en helikopter. Beak der, ikke? Ja. Og så er det sådan, at det en radius inden for 150 km, tror jeg. Så nu er der jo kommet et andet beak, en anden frekvens, hvor man så snakker, jamen, så kan man ikke bruge den første generation Emergency længere, så skal man have det nye. Det ved jeg ikke, om er helt rigtigt, faktisk. Men altså, jeg har heller ikke været så fuld, at jeg har hævet antennen der, og fået en redningshelikopter til at hente mig ned i Hellerup Havn. Endnu. Ja. Har du, Christian, et ur eller flere, hvor du har gået lidt for lang tid om den varme grød? Jeg cirkler jo omkring Rolex Milgauss reference 1019. Og det er jo ikke det dyreste Rolex overhovedet.
Og det er et underligt Rolex, fordi det er det eneste, kan man sige, sådan en sportsur, der har en diameter på 38 mm. Så det er ikke 36 eller 40, 38 mm. Så det er sådan lidt en oddball. Og det er jo så kun, kan man sige, det er jo sådan lidt underligt, fordi et ganske almindeligt Omega Seamaster er jo antimagnetisk op til over 15.000 gauss. Og et milgauss, som navnet jo angiver, mil 1000, det er så kun antimagnetisk til 1000 gauss. Men stadigvæk reference 1019, det er sådan lidt min barndoms våde drøm om at få en oddball fra den store schweiziske krone der. Og de starter typisk meget konservativt, og ikke har nogen bud overhovedet. Og så er det altså også bare, at jeg lige skal ud og have en håndfuld peanuts eller et eller andet, ikke? Og så når jeg kommer tilbage, og den der saltfedtede finger der, kan jeg ikke trykke igen, og tænker, okay, det får ikke hammerslag. Håndfuld peanuts til, så har det fået hammerslag. Altså til ingen penge. Et milgauss reference 1019 får ofte et hammerslag på i de her tider under 100 klik, ikke? Og det er selvfølgelig rigtig, rigtig, rigtig mange penge, men i forhold til, hvad det er værd i min verden, så er jeg simpelthen irriterende dum, at jeg enten tænker, det skal ikke over 100, der kan jeg slet ikke være med, jeg vil ikke være med. Der var et hos Bruun Rasmussen, der fik et hammerslag på omkring 70.000, tror jeg. Der skal selvfølgelig lige noget salær ovenpå. Mere, ja. Men altså, det er dernede, hvor jeg skal tænke, nu skal jeg altså ikke have flere håndfulde peanuts. Nu skal jeg altså trykke på den knap der, ikke? Og nu skal jeg lade være med at sove, og nu skal jeg lade være med, og nu skal jeg stå op til den her auktion, ikke? Så skal man selvfølgelig også lige huske, det var så en dansk auktion, så man skal ikke betale 12 og moms, når man køber på et dansk auktionshus. Men altså, hvis du køber på et japansk, eller uden for EU, så ryger der altså både moms og fortolkning på, ikke? Ja. Det er man også fri for på Tradera. Det er fuldstændig korrekt, fordi Tradera forløbet er jo skandinavisk. Lige præcis. Om du vil, ikke? Jeg har taget et par uger med her, Christian, som det ene kender du, for jeg købte af dig. Men som eksempler på noget, hvor jeg synes, det rammer sådan en, altså helt klart hverdagsure, men det rammer sådan et sweet spot i forhold til, at man ikke springer banken, men stadigvæk får noget, som jeg synes er fuldstændig gedint, og har sådan et almengyldigt design, der ligesom bare holder til de fleste ting. Og det slår mig faktisk, da jeg tog med i dag, hvor meget de egentlig minder om hinanden. Fuldstændig vildt. Samme gruppe også. Ja. Altså det ene er Hamilton, som jeg faktisk er utrolig glad for. Jeg bruger det ret ofte, og det er jo sådan, til træning, eller ude i haven, eller, altså det kan jo holde til det hele. Ja. 36 millimeter, og bare, det har jo sådan en tekstur i skiven, og jeg synes bare, det er helt vildt vellykket. Ja. Manuelt værk, og det holder bare til alting. Og så det her, som lige lidt op i sådan finish og med åben bagkasse og sådan noget, Powermatic 80 timers gangreserve. Ja. Det er alligevel en chat. Og så Sunburst skive fra Satina, og sådan en reintroduction af deres legendariske DS2, som jo hed så var verdens stærkeste ur. Jeg hørte sådan en historie på et tidspunkt, om at det havde sådan en ekstra stærk gummirem rundt om urværket, så mange af sådan nogle, hvad hedder sådan nogle, skovhugger, det havde det på. Så selvom de sad oppe i træerne, der og mistede ur, det røg ned, så kunne det holde til det. Det var meget shock-resistant, ikke? Ja, men det er sjovt, fordi inden du lægger det ned, altså det her minder mig seriøst om det allerførste ur, jeg fik af mine forældre. Jeg var 9 år gammel. Og det havde den her sådan turtle shape. Ja, det er nemlig, som de begge to har. Og det er de jo begge to, ikke? Og det er et utroligt tiltalende ur, det her, ikke? Jeg ved ikke, om det har en militær proveniens på en eller anden måde, men det er sådan lidt militør over det, ikke? Jeg skal lige høre, har du skiftet remmene, eller? Nej, det er begge to. Det er originale begge to. Okay, det er meget sjovt, for det er samme design, kan man sige. Jamen, det er meget af hinanden. Nej, det her minder seriøst meget om, det var så et kvarts-ur, jeg fik af mine forældre, da jeg var 9 år gammel, ikke? Men jeg var så stolt, fordi der stod Swiss Made på det. Præcis. Det var altså noget, ikke? Og så kunne jeg jo ikke lige være med at swinge omkring Tradera-appen, bare lige for at se, kunne man finde sådan en DS der? Det kunne jeg ikke, men jeg fandt et, eller det kunne jeg faktisk, men ikke et DS2, men jeg fandt deres, som jeg synes er et utroligt smukt ur. Et Satina DS 200. Det er dykkeruret. Ja. Det er sindssygt flot. Simpelthen, det er så pænt. Kæmpe succes, da det blev lanceret. Det var dengang urmessen stadig var i Basel World. Jeg kan huske, at det kom. Virkelig godt. Det gør altså en forskel, det her. Ja, helt vildt.
Ja. Jamen, altså, det der, synes jeg, er et af de mest fantastiske, moderne relanceringer, kan man sige, at et legendarisk stykke fra Satina. Ikke? Det er rigtig, rigtig fedt. Det er rigtig fedt. Det er virkelig godt. Og det er kommet i forskellige nuancer og farveforskellige alt det her. Ikke? Men jeg kan huske det på Basel. Jeg kan ikke huske, hvornår det blev lanceret. Det er efterhånden nogle år tilbage. Og jeg var inde og se det, og så møder jeg Benjamin Clymer fra Hodinkee, og så siger han, du bliver simpelthen nødt til at drøne ind til Satina og se lige det ur der. Og så kom den daværende direktør, der nu er direktør for Rado, så kom han over til mig og sagde, Christian, var det dig, der fik Benjamin Clymer over at se det her? Så ja, han var helt vild med det. 1000 tak skal du have, du ved ikke. Der var Benjamin Clymer jo big thing, ikke? Ja. Og så fik den selvfølgelig en solid omtale der på Hodinkee, ikke? Og det tror jeg, at Satina, de benefittede rigtig godt af. Det er virkelig også et flot ur. Man kan jo sige, at det her er jo meget, meget klassisk plain ur, ikke? Og det er jo ikke noget som helst galt i, men det her diver her, den har bare noget x-faktor, som jeg synes virkelig kan noget. Og også skud bagud til sådan 70'er design, ikke? Jo, men det er jo også, altså, som jeg sagde, før vi gik i luften, før vi gik i æteren, at der er det her, altså det er sådan lidt vores barndom, spæde barndom, kan man sige, hvor der var uger, der så ugerne sådan ud, og havde den der sådan lidt funky shape der, ikke? Ja. Det havde de også i 60'erne. Nu siger jeg ikke, at vi er fra 60'erne. Du er jeg på, Jan. Vel, du er ikke engang blevet 50 endnu. Jeg skal ikke længe til det. Stik tid til endnu, ikke? Nej, men det er jo også utrolig fede starter-brands i øvrigt. Hamilton er ikke repræsenteret i Danmark. Nej. Og jeg har lyst til at sige endnu, men jeg ved ikke engang, om det kommer. Det er i Sverige, mener jeg. Men jeg ved ikke, om det er, fordi de battler lidt. Nogle af de forskellige Swarovski brands, de ligger simpelthen for tæt op og ned af hinanden. Ja. Altså, jeg må bare sige, det er altså, til hvad man kan finde det her, brugt, som jeg går ud fra, er sådan en, måske kan man være heldig, 3.000, 5.000. Det tror jeg også. Det er altså, det er virkelig godt. Hamilton er jo ret skægt. Det er jo et tidligere amerikansk brand, men Hamilton har jo været med i sindssygt mange film. De har været med i Dune, for eksempel, og de har været med Men in Black. Og Hamilton er faktisk et af de urmærker, der har været allermest med på The Big Silver Screen der. Ja. Og Murph-uret fra rumfilmen. Når man siger det, så kan man jo lige kunne, hvad filmen hedder sådan her. Men, vil du have en jingle? Ja, det kan godt være, at vi skulle tage en jingle. Elsker de jingler. Den kom virkelig på et tørt sted, for jeg ikke nok med, at jeg nu lige googlede, hvad den der film hed, nemlig Interstellar. Ja. Vi fik også lige fjernet den kæmpe store powerbank, jeg havde liggende her. Jamen, jeg føler mig også lidt mindre elektrisk. Ja, men altså, det var lige en søbser. Det var fordi, jeg opladede iPad'en hele natten, troede jeg. Da jeg vågnede, så var der ingen strøm på. Så ja, men sådan er det. Skulle jeg have haft et Milgauss reference 1019 på, fordi jeg havde min hånd ved siden af de kæmpe store batteri der? Ja, det skal jeg fandme lov for. Nå, det er for sent nu. Murph-uret. Ja. Som jo et minder af skivemæssigt, kan man sige, om den her military. Som har en meget central rolle i Interstellar-filmen, som jeg har set nogle gange. Så det er også utroligt, at jeg ikke kan huske, hvad den hed. Men du har ret, film, altså. Det er meget til stede i forskellige film. Nå. Ja, det er de altså. Christian. Yes. Vi har gjort det igen. Ja. Som i de andre episoder, altså tiden flyver. Og vi det gør piloter også, har jeg lagt mærke til. Ja, nogle gange gør det jo. Og vi skal jo have snakket om, hvilke 3 uger vi sådan vil vælge på Traderas app her nu. Ja. Fordi det går stærkt. Altså, ugerne kommer op og forsvinder, så det er jo ikke sikkert, at der er nogle af de uger, vi nævner nu, som er på appen, når det her bliver sendt. Og det undskylder vi naturligvis rigtig meget for. Yes. Men skal vi ikke springe ud, og så ligesom fortælle baggrund for, hvordan vi har valgt, hvorfor vi har valgt, og jeg ved ikke, om vi skal pingponge den, så du starter med et, og jeg tager den næste, eller om vi tager alle 3 hos dig. Nu siger jeg lige noget, der er pisse irriterende. Ja. Fordi på et eller andet tidspunkt, så havde vi også snakket om, vi skal snakke om det uge, og vi bruger allermest. Ja, det uge sidder jeg med i min hånd. Jeg hader at skulle sige det. Ja. Jeg bruger den, når jeg skal se, om datoen er rigtig på mit mekaniske ur. Jeg bruger den, når jeg skal stille tiden på det ur, jeg har været nede og hente i banken, fordi det sikkert går forkert, det går i stå. Og jeg bruger det som vækkeur, og jeg bruger det til, som du også siger, når den der auktion skal køre, men jeg lige på toilettet eller et eller andet. Jeg fucking irriterende bruger den her telefon. Ja. Rigtig meget. Ja. Jeg bruger den også til at scrolle på Traderas app, fordi den har jeg
downloadet her for et stykke tid siden. Ja, det har du vel. Ja, det har jeg da, og der har jeg da været inde og kigge på nogle ting der. Ja, jamen, Christian, vil du lægge ud? Ja, læg derud, og lige fortælle baggrunden for valget. Og så, det er selvfølgelig, at vi skal finde 3 solide uger til en samling på under 10.000 kroner per uge, men altså, du ved, er det en dresser, er det en daily beater? Hvad er ligesom baggrunden for valget? Jeg vil godt starte med en daily beater. Ja, tak. Det er et Atmos fra Sjæsle Kultur. Prøv lige at fortælle om det, for det viste mig lige før. Det er jo helt vildt, det der. Det kører jo på atmosfære. Det er jo noget så tæt... Boreur. Det er boreur, ja, det er det. Og det er et legendarisk ur fra det svenske firma. Og Atmos kører jo simpelthen, som navnet antyder, det kører på atmosfære. Og jeg har været nede og se, hvor de servicerer dem, og der er jo nogen, der, jeg ved ikke, hvor gamle de er, hvor de stadig servicerer dem, ikke? Mark Newson har været med til at designe et, og altså, det er fuldstændig fantastiske. Jeg tror faktisk, Hermes, som ligger her på bordet med en H08, har også været med til at designe et Atmos-ur. Atmos-ur er et vigtigt ur. Det kører uden batterier, du skal ikke trække det op, det kører på atmosfæren i rummet der, ikke? Og det kan du altså på Tradera lige nu fandt jeg et enkelt. Meget spændende, meget overraskende valg. Sindssygt fedt ur, ikke? 5.373 kroner. Og så skriver sælger, jeg kan godt finde selve glasboksen, det står i. Det er altså lige før. Det er lige før. Trykker du på den? Du skal ikke lige en håndfuld peanuts først. Ej, det synes jeg, det er vildt. Jeg har faktisk set flere af dem. Det er altså meget jeg troede smukt. Faktisk, at de var meget, meget, meget dyre. Ej, meget smukt ur. Ja. Meget smukt ur. Og så er der ikke, det er jo ikke bedstefar-bedstemors-agtigt op på kaminhylden, og det hele sådan tigger som et Bornholmer-ur, og det er sådan lidt old school, old people. Et Atmos-ur er fascinerende. Ja. Dybt fascinerende. Ja, det er det virkelig. Spændende valg. Ja. Den har jeg ikke set komme. Lad mig høre din etter, din daily beater. Ja, jamen altså, i bund og grund vil jo nok ende med, at jeg har nævnt den. Den er nemlig det her Satina, jeg nævnte før. Ikke? Nu har jeg jo sagt den i anden sammenhæng, men den synes jeg virkelig er et godt bud til 3.500 kroner. Altså. Men ellers så havde jeg 3 andre bud på en daily beater-diver. Man kunne finde, jeg synes, 3 rigtig gode bud. Der er en Longines Hydro Conquest til 6.000 kroner, som var et bud. Så var der en... det er et fint bud. Så har jeg også en limiteret Oris Diver 65, som også er et 40 mm dejlig ur. Man får meget for pengene, når man køber et Oris. Ej, det gør man. Nyt eller brugt. Men jeg er endt på en klassiker, nemlig en Omega Seamaster 300. Sådan midt-size på 36 mm kvartsur. Ja. Og du ved, blå og med bølgerne på skiven. Og jeg synes, det er sådan en klassiker der. Til 8.000 kroner, det synes jeg altså er fint. Det er jo James Bond-generationen. Lige præcis. Fantastisk. Ja. Og så er jeg jo bare glad for de der midt-size der. Det må jeg bare sige. 36-37 mm, det passer mig altså godt. Det er det bløde punkt. Så lidt forskel på vores daily beater der, vil jeg sige. Der er et stykke fra James Bond til Erik Kultur. Jeg er der at sige det, for jeg har også et Seamaster med, jo. Nå, for søren. Jeg har jo den her Turtle, som stadigvæk er sådan lidt Polaris-generation med Polaris inspireret her. Og grunden til, at jeg har det her, og det er jo også, de kalder det for pre-bond, det var, da jeg fik et job på et reklamebureau, der hed TBW. I sin tid, jeg var blevet optaget på reklameskolen, og så skal man så ligesom finde en sponsor. Og TBW, de ville det gerne, og så møder jeg sådan en kreativ direktør, så siger han, prøv at høre, du skal ikke en skid i skole. Du starter her i morgen. Drop det der med at blive uddannet. Du er dygtig nok her, ikke? Han havde det ur om armen. Og på afstand troede jeg, at det var et Rolex Submariner. Men han havde så den lidt større, det var 40 mm modellen. Han hed Søren Vædderkop. Han var en stor mand på alle måder. Han er desværre død. Han døde alt for tidligt. Men han gik med det Omega Seamaster altid. Fra første gang, jeg mødte ham til, jeg tror, han stillede træskoen. Også kvarts. 3.929 kroner, du. Ja, også kvarts. Det er altså godt. Det er og det er et legendarisk design, og det har alt den her wabi-sabi patina, som et ældre ur skal have. Ja. Jamen, det er lækkert. Det er irriterende, at vi begge to lige skulle have nogle Omega Seamaster med her. Jo, men sådan er det jo, når vi lige skal overraske hinanden også. Hvad hedder din træer på Traderas app? Thor. Nå, hvad hedder din Thor? Og jeg har kun taget Omega Seamasteren, ikke? Indtil nu som daily beater.
Jeg synes også, du havde Satina 200. Jo, men det var noget, vi brugte tid. Jeg skal også lige have en dresser med her. Du tager dresseren. Og jeg har fundet en... også et Chesley Ultra. 18 karat guld. Fra 50'erne. Lille ur på 27 x 35 mm. Det er en rigtig dresser. Flot skive, synes jeg. 6.700 kroner. Den er fin. Den er altså fin. Men ved du, når du siger 27, så er det altså samme størrelse som mit Tank American. Yes. Det er 27 mm. Så det er ikke nogen dum størrelse. Nej, det er det altså ikke. Så er det ikke som dresser. Men jeg føler også lidt, de der ældre dresser der, kan man jo gøre rigtig meget med, fordi man kan dress dem op. Man kan give dem en ny rem. Man kan give dem en eller anden Fixoflex lænke, og for at få det virkelig til at se morfaragtigt ud. Ikke? Man kan gøre rigtig meget med de ældre ure, og få sit meget personlige præg på sådan et dressur fra den gang. Ikke? Og til den pris. Jamen, det er jo helt vildt. Det er jo så mekanisk. Og de andre, vi lige snakker om, de er så kvarts. Det er kvarts. Ikke? Fra den gang. Ja. Så det synes jeg er et rigtig, rigtig fint valg, du har fundet der. Altså, det har jeg ikke. Men Jäger Ultra var vi enige om. Jo, men altså, jeg har jo ikke kørt dress-ur, fordi nu går jeg jo så ind i mine træer. Ja. Vælter ind i mine træer, mit sidste bud her. Og det er jo, og jeg har forklaret i de tidligere episoder af Watch Me her, og Tradera podcasten, at jeg har en forkærlighed for mange af de her sådan tidligere takhøjer. Og jeg tror, i de tidligere programmer, der viste jeg sådan en serie 1000 i sort PVD, der var fucking fedt, ikke? 37 mm, det er bare et super fedt ur. Dengang har jeg altså taget et Formel 1 hedder det, eller F1, om du vil. Fordi dengang jeg var yngre og boede i Næstved, der havde jeg et fake Rolex Submariner, som jeg byttede til et brandrødt takhøjer F1. Var det fedt. Det var så fedt. Jeg var vild med det, og det var moderne dengang. Og dengang, der skulle man ikke have sådan nogle gamle ure, der skulle man have det nyeste overhovedet. Ikke? Og nu har jeg fundet et Formel 1 kronograf i det, der ligner sort PVD. Ikke? Men det er den der påmindelse om dengang, jeg var ung. Jeg siger ikke, at jeg havde det sjovere, da jeg var ung. Jo, det havde jeg sikkert, jeg har glemt det. Men der er de der reminders om en tid, der var. Og det helt kan man, altså, du blev helt stille, da du skulle lave dine træer der, ikke? Du ikke for dig selv, og hvis der ikke var nogen, der havde kaldt dit navn, så havde du stadigvæk siddet derovre i gyngestolen og kørt igennem de der 8.000 uger, der er selv på Tradera lige nu. Fuldstændig. Så vi var nødt til lige at sige, Brian, stop. Kom nu herover. Du skråner simpelthen for meget, min ven. Ikke? 3 favoritter nu. Tak. Men det var faktisk også fordi, at jeg var lige omkring og skulle finde, og jeg fandt den faktisk, som jeg dog ikke har valgt som min træer, men jeg fandt faktisk et Breitling Emergency. Nej! På Traderas app. Nej! Stop dig selv, du. Den er god nok, du. Den er stadigvæk, den kører stadigvæk. Den er jo. Hasselby i Sverige. Ja. Nej. Du. Ikke nogen peanuts, ikke ude i køkkenet. Tryk. Ja, præcis. Men den, jeg alligevel valgte som træeren, det var fordi, at jeg tænkte, Omega Seamasteren fra 90'erne, jeg valgte Chesley Coulomb fra 50'erne, så har jeg fundet, apropos, tak højre, Formel 1. Nej! Men fra 21, der er stadig garanti på, eller fra 23, undskyld, der er stadig garanti på, 41 mm. Så når mit Omega Seamaster og mit Chesley Coulomb er til reparation, så kører det her stadigvæk på garantien. Og den, du til den der. Det viser bare, at jeg altså lige er 6 år ældre end det. Og der er stadigvæk, den står på 7.700, der er stadigvæk tid, man kan jo give bud, men du kan også købe den nu. For hvor meget? For 9.403 kroner. For et faktisk nyt tak højre Formel 1. Jeg synes, det er fint. Var det vildt? Ja, det er altså, der er meget ur for under 10.000 kroner på Traderas her. Ja. Det må jeg sige. Og jeg ved godt, nu snakker vi meget om uger, men vores største fjende lige nu, det er altså tid. Og vi kunne blive ved med at snakke om det her, Brian, og jeg håber, vi kommer tilbage og gør det. Men alting har en ende, og en regnorm har 2. Det er fuldstændig rigtigt. Christian, det var en fornøjelse at få lov at lave 4 episoder med dig i samarbejde med Tradera. Ja. Og tak til dem, og tak til dig, fordi du kiggede med. Vores 3 udvalgte uger har allerede været på skærmen her, så I lige kunne tjekke dem ud, og de er nok ikke at finde mere på Traderas app. Men der er masser af andre uger derinde. Det er rigtigt. Jeg så lige på appen her under Amers uger, og i skrivende stund var der små 8.000.
at vælge imellem. Det er det nemlig. Det er ikke noget. Jeg vil godt lige slutte den her af med at sige, måske I lige skal holde øje med Brians og min Instagram de kommende måneder. Den, der først har et Breitling Emergency, er ham, der trykkede på den sidste knap, der hed byd på den her Tradera-auktion for et Breitling Emergency. Men også af dig, der får det før os andre. Lad det være de sidste ord. Tak for nu. Vi ses.